Bil. Kør den. Kom mod. Det kan være, de kommer ind for at... En truck. Kør ned fra byen, ikke? Ja, den kommer ned fra byen, kommer her opad. Kommer måske her opad, ja. Jeg løber ud mod marken nu. Du kan godt høre den, ikke? Jo. Du løber den skidt ret, ikke? Jeg kan stadig høre den. Ja, så... Så den kommer tilbage nu, det er en lastbil. Har du, har du, har du. Jeg ligger klar med den. Sorry, pal. Der er en mere, der er en mere. Ah, der går han. Hvad siger du? Jeg siger, jeg er død. Han har kun en pistol. Det var fandme lap, det der. Det var på vej ned til lige en, så lige i det, du siger... For spawn. Ja. Lige så snart du siger det der, så får jeg bare skud i hovedet på en pistol.